Hvad så alle sammen? Kossekakser. I min sidste video lagde jeg faktisk mærke til, at min mic var sådan lidt høj. Så skulle den lige lidt ned. Det er bedre, tror jeg. Oh my god, hvad er det for et lortspil, han har på sin skærm. Oh my god. Nu skal jeg sige dig, hvad det er, min ven. Det er Terraria. Det er et fucking godt spil, synes jeg. Og ikke se, jeg har allerede en mand her. Jeg vil lige vise jer. Den her, hvor langt jeg er nede indtil videre og sådan noget. Og så laver vi en ny. Det lover jeg. Hvor vil jeg slå sådan der? Sådan her til min chest ud. Jeg har lidt af færre. 10 granater har jeg. Lidt sådan alt muligt silver bars. Og så har jeg den her chest her. Det er en, hvor jeg har alle mine sådan syge ting. Jeg har gold coin og sådan noget, fordi jeg er så OP. Yes. Og så har jeg noget her. Øj, det er en år. Hvorfor har jeg så lidt i den chest? Og så har jeg noget i den her. Den er helt fuld. Jeg tænker lidt, inden vi lige går ind på den anden, så skal jeg lige finde alt det der GEL, der jeg har. Jeg kan ikke helt udtale det. What the fuck? Nå, helt skrevet. Fint. Torch. Så er GEL bare blot, eller hvad? Hvad? Nå, det var meget lige nu. Så hvad havde jeg også noget her i? Bum. Så skal vi se. Kunne man ikke lave nogle torches? Hvorfor kan jeg ikke lave torches? Skal jeg have noget wood? Har jeg noget wood? Har jeg mere? 600 nu. Nej. Nå. Wow, sygt. Nå. What the fuck, slap af. Prøv at se den her, ikke? Den her, den bruger jeg mod din mor. Nå. Og så vil jeg lige vise jer en ting mere, som jeg har lavet. Og så laver vi lige en ny en. Er det ikke flot? Hernede ligger af min far. Så skal lige lave sådan en pæn vej, eller pæn vej, fuck mener jeg. Sådan en pæn sådan. Så kan man vist godt komme op. Så det tager lidt lang tid her, men jeg er sådan lidt et ordensmenneske. Hvorfor kan jeg ikke stille? Nå, fuck det. Skrider. Ja. Yes. Vi laver en ny mand, og han skal være herkolder. Vi skal have pink hår.
Sådan der. Det er bare løgn. No, pinker, swag. Sådan der. Oj. Og man går tilbage. Det der her. Nej. Så er det der. Det tager vi bare. Jeg er ligeglad med, hvordan ser ud. Skin. Han skal han bare nogen farve? Grøn sjov. Bum. Han er syg, ham der. Jeg vil ikke. Okay, Siri. Jamen, det er fedt. Du ved ikke hvad. What the fuck skete der for Siri bare komme med det hele? Vi laver også lige en, det skal være stor. Normal. Så loader den lige, og så kan vi lige. Hvis I gerne vil se mere her, så husk at droppe en thumbs up og lægge en kommentar, hvis I ikke vil. Og hvis det er, I ikke kan lide den her video, så smid lige en kommentar, så vil jeg gerne lige høre jeres begrundelse, så jeg kan lave noget anderledes. Så by the way, kunne I lide sidste video, det må jeg også gerne lige skrive ned i kommentarerne. Sådan en lille introduction video. Og så. Så det, jeg håber stadigvæk, at I vil se mere, selvom jeg laver Terraria-videoer, og der kommer til at være Mousesko, det kan jeg love jer. Setting liquids. Hvad så? Fuck det. Tin butter. Kæft, hvor jeg havde lige lyde i det her spil. Jeg håber, I kan med lyden. Ellers skal jeg bare sige til, hvis det er for højt. Og det rip ham der. Careful. Jeg har masser af træ. Jeg tænker lige, at vi også har en sten, fordi jeg tror, jeg vil bygge et stenhus. Den her. Hvad fanden? Hvor godt man har det her, var. Men ja, som sagt, som jeg sagde i min sidste video, så har jeg også tænkt mig at lave Road to Global og sådan noget. Det skal I helt klart forvente, der kommer noget af i hvert fald. I hvert fald competitives. Det bliver måske nogle highlights, og så nogle, ja. By the way, jeg skal snart have lavet en Twitch-kanal, så jeg også skal begynde med at livestream. Du holder dig lige væk. Skal du have en Pikmin? Oj.
det er måske sådan lidt ulækkert sagt. Lad os bare gå videre. Oj. Meget sten har vi nu. Ja, okay, meget, men vi skal have noget mere. Hvorfor er det sådan, han allerede har en bog? Så skal der fucking sådan noget. Nå, det er fint. Så nu skriver vi. Jeg tror lige, jeg dræbte ham. Hallo? Hvad? Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg gør nu, fordi jeg skal sådan set ud og spise. Så det her, det bliver en video, hvor vi lige hurtigt finder noget. Et sted, hvor vi lige laver vores hus. Og så bliver jeg nok nødt til at gå. Så det er slut for i dag. Så nu skal jeg bare skynde mig. Oj, skal vi bo her? Er det et godt sted? Er det et godt sted at bo? Jeg synes, vi skal bo her nu. Så ser det sjovt ud. Ja. Det her, det blev godt nok ikke en særlig lang tid episode. Det jeg lige gør, nu kommer der en eller anden ting efter mig, det kan jeg ikke rigtig lide. Så derfor parkerer jeg lige vejen her. Og så næste gang, så gør vi lige rum, så jeg kan få lavet et hus her. Jeg synes lige, skal vi sige, herfra det skal være bunden af huset. Vi laver lige sådan en, det var jeg fame med det dårlige. Ja, vi laver huset underground. Synes jeg sådan, der lyder som en god idé. Vi kan altid, vi skal bare huske på, hvis der vi skal bygge den videre, så den her vej, fordi herude er der vand. Så jeg går lige hurtigt lidt plads. Så skal jeg også lige have lavet den her workbench. For klaver. Wow. Shine potion. Får jeg det? Nå, men ja, vi laver lige hurtigt lidt plads og noget. Hvis vi siger herfra. Jeg er ikke særlig god til at bygge hus i det her, så det bliver sådan nok det der får mig til at, der fucker mig sådan lidt op, tror jeg. Men hvis vi gør sådan her, vi kunne jo lave sådan en trappe op ved hjælp af dem der, man kan hoppe på. Og så det vi gør, vi kunne bygge et hus her ovenpå, sådan at man kan sådan kunne tage døre og sådan noget, hvilken vej man vil og sådan noget. Det kunne vi jo gøre. Så. Jeg tror hernede, der dækker vi bare til på et tidspunkt. Sådan der. Ja, jeg kommer nu! Nå. Hvor lang tid? Det bliver fandme en kort episode. Nå, men det er jeg virkelig ked af, men tak fordi I gad med at se med på en 14 minutter lang episode. Jeg laver også måske en til, når jeg lige har spist.
Så skal vi lige have... Vi skal i hvert fald... De der slimes der, jeg ved ikke hvor gode de er. Så skal vi i hvert fald lige... Ja. Så det vil jeg gøre. Tak fordi I gav os med. Hej hej.